Hej alle sammen. Jeg venter lige til det er, at folk lige får en chance for at gå på, fordi at jeg lige har siddet og skulle lave nogle notater til denne her sag, som jeg gerne vil forklare jer om her til aften. Det er sådan, at her i Vordingborg Kommune, der har vi en meget, meget, meget uheldig sagsbehandling, ikke kun i Vordingborg Kommune, men nu er det tilfældigvis Vordingborg, jeg bor og lever i til hverdag. Det, som jeg kan fortælle jer, det er, at vi har med et jobcenter at gøre, som simpelthen driver rovdrift på folk. Syge mennesker, som er i jobafklaringsforløb, syge mennesker, som er speciallæger og andre sundhedsfaglige personale, simpelthen er blevet pålagt, at man ikke må blive sendt i arbejde. Til trods for det, så bliver kommunens medarbejdere ved med at få sendt de her mennesker ud i diverse praktikforløb og andre forskellige sager. Jeg kan fortælle, at vi her i denne her sag, her pågældende sag, jeg har selvfølgelig personen, som det drejer sig om, siddende her ved siden af mig. Og i og med, at hun er kørt fuldstændig ud på et sidespor af jobcentret, så har jeg en person, som sidder og støtter op omkring ved siden af, så det er, at jeg ikke får sagt noget forkert. Det er meget, meget svært for en person som mig at komme ind på sidelinjen og skal prøve at forklare en sag, sådan så det er, at alle mennesker forstår, hvad det er, at jorden hun rent faktisk har været igennem de sidste 4 år. Og det er ikke små ting, kære venner. Jeg kan blandt andet fortælle, at kommunen ikke overholder jordens rettigheder til at være privatperson. Og med det mener jeg, at kommunen går ind og indhenter fortrolige oplysninger hos lægerne, hos psykologerne, hos kompetencepsykologerne, hos speciallæger og alt muligt andet. De begår simpelthen det ene lovbrud efter det andet. Og jeg sidder og kigger på 8 klager foran mig her bare i dag, som er indsendt i denne her sag her. Derudover så overholder kommunen ikke forvaltningsloven, de overholder ikke notatspligten, de overholder ikke retssikkerheden, de overholder ikke persondataloven, de overholder ikke samtykkeerklæringerne. Og det er altså meget, meget grove ting, og de mennesker, som sidder på jobcenteret, vil jo selvfølgelig sige, at det er godt nok grove udtalelser at komme med, men det er faktum. Faktum er, at syge mennesker, de bliver pisset rundt i managen. Man pisser dem op og ned af ryggen, fordi at kommunen kan fastholde mennesker, som er dødhamrende syge i de mest sindssyge forløb. Og det kan de, fordi der er en lovgivning, som rent faktisk gør, at kommunen de kan springe over, hvor gaden er lavest. Der er huller i den her lovgivning, som gør, at dødssyge mennesker de bliver ved med at blive kostet rundt i managen. Fordi hvis der skal udbetales en førtidspension, så er det direkte fra kommunekassen. Hvis det er, at folk de bliver fastholdt, hvis kommunens medarbejdere lykkes at fastholde de her mennesker, som er syge, jeg snakker syge mennesker, så er det sådan, at så er det statskassen, der skal gå ind og dække, og dermed ikke kommunekassen. Så nu vil jeg prøve at lave et lille overblik over nogle af de ting og beskyldninger, som vi jo kan se, at Vordingborg Kommune har begået i det her tilfælde. Og ja, jeg har lige, nu skal jeg lige se her, Lea, har hun fået aktindsigt? Ja, vi har aktindsigt i sagen. Og hvis I vidste, hvordan at kommunen har gået ind og lavet, ja, jeg vil faktisk gå hen og kalde det for dokumentfalsk. Fordi det er, hvad det er. Og det har vi selvfølgelig også beviser for. Så ja, vi har fået aktindsigt, og vi kan se, hvordan at medarbejderne de prøver at dække over hinanden. Og det her, det kræver simpelthen for mit vedkommende, der kræver jeg en meget, meget, meget fornuftig forklaring på, hvordan det her det kan lade sig gøre, fordi Jorden sagde jeg ikke den eneste. Jeg kræver, at tingene de bliver lavet om. Vi kan simpelthen ikke fastholde et jobcenter med så mange huller i osten. Undskyld mit franske. Men det her, det er en skandale ud over alle grænser. Jeg er faktisk også blevet gjort opmærksom på, at den avis, som hedder avisen.dk, ikke kunne tage flere sager omkring jobcentre og de her mennesker, syge mennesker, som bliver tæsket rundt i managen. At den årsag, at man simpelthen er fuldstændig overdynget med arbejde, det siger bare lidt om, hvad der foregår. Så måske, at kommunens strategi er, at jo flere sager, der vælter frem, jo mere ligeglade bliver folk. Fordi til sidst, så sidder de og tænker, åh, vi har hørt det her 1000 milliarder gange. Men det er altså bare ikke godt nok, og det er en ommer. Og jeg har sagt det før, og jeg siger det gerne igen.
Hvis det her, det er, hvad vi kan præstere i Vordingborg Kommune, så har vi seriøse problemer. Godt. Nu prøver jeg at tage denne her med omskrivning af faktiske oplysninger. Der er PT lavet 8 klager, som er indsendt enkeltvist, fordi kommunen ikke kan håndtere flere klagesager på én gang. Derfor så vælger man at indsende de her klagesager enkeltvist. Det her det omhandler forskellige lovovertrædelser. Her ligger der stadigvæk klager tilbage fra den 11. september, som der ikke er kommet en afgørelse på. Det vil sige, at man har selvfølgelig fået en kvittering for, at man har modtaget de her klager her, men der er ikke truffet en afgørelse. Og det vil sige, at man simpelthen kan blive ved med at fastholde folk og blive ved med at udskyde svar til den pågældende borger, når ikke der er truffet en afgørelse. Det er svineri ud over alle grænser. Man tilsidesætter speciallægeerklæringer og fortsætter uhindret, på trods af, at dette direkte skader borgerens helbred. I det her tilfælde der er der altså tale om, at smerteklinikken blandt andet har været inde og rådgive, hvordan at Jorden hun skal håndteres i denne her sag her. Det ignorerer kommunen og fastholder hende i nogle fuldstændig vanvittige forløb, og mener simpelthen, at man er bedre end både overlæger, psykologer og andre speciallæger. Så kommunens medarbejdere, de hæver sig simpelthen over speciallæger og psykologer, det må jeg sige. Jeg ved ikke, om I har en uddannelse for det, men det burde I jo sådan set have, når det er, at I ved bedre. Jeg kan jo fortælle, at en speciallægeerklæring koster 30.000 kroner, sådan cirka, hvad vi har regnet os frem til. Og i det her tilfælde, hvor mange speciallægeerklæringer var det, vi snakker om i det her tilfælde, som der er blevet brugt? I hvert fald minimum 7 speciallægeerklæringer, som man fuldstændig tilsidesætter. Dertil kommer der selvfølgelig kompetencepsykologer, neuropsykologer, det hedder konsulenttimer, det hedder smerteklinikker, alt muligt. Rundt regnet, så vil jeg tro, at bare alene i lægeerklæringer og speciallægeerklæringer, der snakker vi altså en pris på langt over 250.000 kroner at betale Vordingborg Kommune. Nå, så går vi lige lidt videre. Så er der et notat, jeg også lige har lavet her. Udover det, så har teamlederen og kommunens sagsbehandler været så frække og ikke give en afgørelse omkring et jobafklaringsforløb. Nummer 2. Og man mente heller ikke, at Jorden havde ret til at klage over dette. Hun er end ikke blevet partshørt. Ja, man kan ikke blive partshørt, fordi hvis ikke der er truffet en afgørelse, så kan man ikke blive partshørt. Så man vælger simpelthen fuldstændig at tilsidesætte Jordens rettigheder. Det her det er bare overhovedet ikke godt nok, og jeg vil våge den påstand at sige, at det her det er simpelthen så grænseoverskridende, som noget overhovedet kan være. Vi kan simpelthen ikke have folk, som varetager den her del, som er så inkompetente til deres arbejde. Det er simpelthen nødt til at sige. Og ja, der er beviser for det, jeg sidder og siger. De dokumenter, der er udleveret på baggrund af rehabmøderne, lader til at være korrekt udformet i første instans. Yes. Men ved aktindsigt, nu får vi altså aktindsigt, og så kan man simpelthen gå ind og se og læse, at der rent faktisk er en original indstilling, hvorpå det kan påbevises, at hun er indstillet til rehab på ugyldig grundlag. På ugyldig grundlag, skal jeg sige det igen? Derudover så sidder der en teamleder, som sidder og siger, at de er blevet forelagt for klinisk funktion, og der vurderer, men at hendes helbred er tilstrækkeligt belyst af de her forskellige speciallæger. Alligevel så vælger man at indhente 2 yderligere speciallægeerklæringer, hvilket man ikke må uden egen læges samtykke eller uden samtykke for klinisk funktion. Så beder Jorens bisidder om dokumentation for klinisk funktion, men sagsbehandler forsvarer, at hun har aldrig været henvist til klinisk funktion. Altså, jeg spørger mig selv, hvor er det, vi er henne? Altså, den ene hånd vasker den anden hånd. Den ene siger det ene, og den anden siger det andet. Kan I snart finde ud af, hvad der er op og ned i den her sag her? Fordi jeg må indrømme, at den her sag, den er så kompleks, så det er meget, meget svært at danne sig et overblik. Og det er jo det, vi ser igen og igen i de her sager, hvor det er, at syge mennesker, de bliver fastholdt i fuldstændig sindssyge forløb. Det her, det har taget 4 år.
4 år, hvor at Jorden, hun har været præget. Hun er blevet, jeg vil faktisk våge at sige, at hendes tilstand, den er forværret. Hendes tilstand er forværret. Hun er mor til to skønne børn. Og de her børn her, de er jo mærket af, at man har selvfølgelig en mor, som er syg. Men ud over det, så har man også en mor, som er totalt kørt ned af stress, på grund af, at man skal ud i det ene forløb efter det andet. På trods af, at man har speciel lægeerklæringer og speciel lægeudtalelser omkring, hvad kan man og hvad kan man ikke. Det tilsidesætter man fuldstændig. Hvordan kan I forsvare det her som politikere? Hvordan kan I forsvare at være vidne omkring det her? Og lad være med at sige, at I ikke er vidne om det. Fordi der er flere personer, deriblandt den øverste, jeg behøver ikke at nævne nogen navne, men den person, som har ansvaret her i Vordingborg Kommune, han er blevet forelagt det her. Selv chefen nede for jobcentret, han er lige pludselig kommet med en afgørelse, efter det, eller ikke en afgørelse, en udtalelse, undskyld, nu må jeg hellere udtale mig korrekt. Der er lige en, der skriver her, Albert, det er overalt i landet, at mennesker bliver så ualmindeligt arrogant behandlet. Jeg er rystet endnu en gang. Ja, det er jeg kraftedeme med os, og ja, jeg banner. Undskyld, men det gør jeg, fordi jeg er pisse sur. Hvor var det, jeg kom fra? Jo, det var i forhold til, at efter man har sendt hele den her sag her til kommunalbestyrelsen i sidste uge, så får man lige pludselig en besked, en kvittering fra chefen nede fra jobcentret, at nu vil han sørge for, at der kommer en afgørelse på de her klager. Nå for søren, det er sjovt nok, at han lige pludselig går ind i sagen, når det er, han har frabedt sig på papiret, at han ikke ønsker at være CC på de her klager og de her forskellige korrespondancer frem og tilbage. Au, au. Ja. Nå, nu har jeg øffet længe nok, og nu vil jeg gerne lige have fra Jorns egen mund om det, jeg siger. Det er rigtigt, og det er klart, at hun er påvirket af den her situation, og det er jeg også. Fordi det kan simpelthen ikke være rigtigt, at jeg skal komme på banen, før det er, at der er nogen, der gider at tage et ansvar. Og jeg bliver sgu ved, og det kan godt være, at I synes, at det er skide irriterende at høre på mig. Men det er der bare ikke noget at gøre ved, for der er brug for folk, der råber op. Og hvis ikke, at de lokalpolitikere vil gøre noget, så er vi som privatpersoner nødt til at få belyst de her områder. Fordi det er dybt, dybt, dybt useriøst, at man kan have med en kommune at gøre, som har så dårlig sagsbehandling, så det direkte skriger til himlen af lovovertrædelser og lovbrud. Nu skal jeg lige se her. Annette, vi er desværre mange i Vordingborg Kommune, der er i samme situation. Ja, det er, jeg er udmærket godt klar over, at der er rigtig mange mennesker rundt omkring i hele Danmark, som sidder i de her forfærdelige fastholdelser. Og det er dybt beklageligt. Jeg vil gerne komme lidt ind på, hvad jeg mener kunne være en løsning, men det vil jeg ikke gøre lige nu i denne her sag her. Men jeg vil faktisk bare gerne overlade ordet til Jorden. Og så synes jeg, at de af jer, som kunne tænke jer at spørge omkring nogle forskellige ting, I er velkommen til det. Så, hej Jorden. Hej Rikke. Hej. Kunne du ikke tænke dig at prøve at forklare, hvorfor det er, at vi ønsker, at denne her sag, den skal ud? Hvorfor er det, at du føler dig så magtesløs og uretfærdigt behandlet? Jamen det er jo, fordi man sidder i, for mit vedkommende, jobafklaringsforløb, hvor man tilsidesætter alle lovgivning, man tilsidesætter speciallægeerklæringer og hvad ved jeg, og fortsætter uhindret, uanset om smerteklinikker eller læger siger, at det ikke er forsvarligt, fortsætter man uhindret med at sende mig det ene og det andet og det tredje, og min sygdom bliver forværret, plus jeg har nogle kognitive udfordringer, fordi man har smerter. Og de bliver bestemt ikke bedre, når man bliver presset og presset og presset ud over evnen fra jobcenterets side. Nej. Hvordan har det her påvirket din familie? Altså det har påvirket den, altså min det fylder jo meget hele tiden her, kan man sige. Min mand og jeg, vi snakker jo rigtig meget om det og prøver jo på at lade være med at snakke om det, når der er andre til stede i huset, men det fylder jo rigtig meget, og det er jo man snakker jo hele tiden om, hvordan kunne man gøre sådan, kunne man gøre sådan, men det er jo som at slå i en dyne konstant, der sker intet. Er det korrekt, hvis jeg siger, at du faktisk direkte er blevet truet med at få fjernet dine ydelser, hvis ikke at den her sag, den snart bliver fundet en løsning på? Ja, det er det. Okay, så man sidder simpelthen og truer. Man sidder simpelthen og truer folk. Man bruger simpelthen mafiametoder, og det vil jeg faktisk kalde det for. I er ikke andet end en rockerbande, hele bundet. Ja,
Og det er jo det der, altså, altså min læge er blevet kontaktet omkring det her fra sundhedskoordinator i Vordingborg Kommune, at man skulle finde en løsning på det, fordi det var gået i hårknude, og hvis ikke jeg ligesom underforstået og rettet ind, så ville man fjerne mine ydelse. Okay. Derudover så kan jeg også fortælle dig, at der er flere andre sager, hvor det er, at man direkte får besked på. Og det er jo også det, som Jorden har været inde på tidligere, det er, at hvis du virkelig er så syg, så kan du ikke varetage dit barn. Det er der simpelthen mennesker nede på jobcenteret i Vordingborg, som er så frække at sidde og sige til folk, tro folk, hvad fanden biler I er ind, mand. Jeg synes simpelthen, det er forkasteligt. Og derudover så vil jeg faktisk også sige, at jeg synes, det er forkasteligt, at man kan sidde og lege hasard med folks liv, uden det har konsekvenser. Der er ikke nogen sagsbehandler, hvor man kan komme efter dem og retsforfølge dem. Og det mener jeg er dybt forkasteligt, og jeg mener rent faktisk, at man skal kunne retsforfølges, når man sidder med så vigtige emner, som det her emne er. Og det mener jeg virkelig helt fra hjertet af. Derudover, så prøvede jeg jo også, Jorden, at prøve at sidde og skrive ned alle de her lovbrud, som kommunen har begået. Og det er jo selvfølgelig det er jo super svært for mit vedkommende at danne sig et overblik, for jeg kan umuligt sætte mig ind i, hvad 4 års helvede har betydet for dig på et kvarter her på Facebook. Men det, som vi egentlig håber på, kommer til at ske nu, det er, at vi får belyst det her, der foregår i Vordingborg Kommune, at vi er flere mennesker, som står frem, og vi er flere mennesker, som fortæller omkring de her uretfærdige forløb, som folk de gennemgår. Det er altså syge mennesker, vi har med at gøre, og det er ikke folk, som man kan sige, der kan arbejde 15-20 timer om ugen. Det her det er altså folk, vi er nede og snakke et forløb på 1-2 timer om ugen. Og alligevel så skal man presses på den her måde her. Altså det der er det, kan man sige, det er jo også, altså det der er rigtig frustrerende, det er, at nu for mit vedkommende er blevet sendt til 2 psykiater, jeg fejler intet psykisk overhovedet, jeg har hverken depressioner eller andre psykiske sygdomme, og det har 2 psykiater jo skrevet, og det ved jeg også godt, jeg ikke selv har, og har aldrig haft det, men alligevel, så kæmper man en kamp ned fra jobcenterets side, og prøver at konvertere min fysiske fibromyalgi, min fysiske sygdom til en psykisk. Det har man brugt 2 speciallægeerklæringer på. Fordi kunne man fange en psykisk sygdom hos mig, så kunne man holde mig i systemet endnu længere og blive ved med at behandle mig. Det kunne man så ikke. Så nu begynder man at tage andre metoder at bruge i forhold til mine sager. Og det er jo lige præcis det, som vi ser igen og igen, det er, at man misbruger simpelthen de her speciallægeerklæringer. Man poster penge i spandevis efter speciallægeerklæringer. Og alligevel så tror man ikke på det. Så jeg vil gerne vide, hvordan at man kan forsvare det her forløb her. Og det er ikke nok, at Jorden hun kommer på en førtidspension. Fordi at med de her lovovertrædelser, som jeg ser på, så er der nok til at retsforfølge kommunen på det her område her. Så I kan godt forberede jer på, at det her det kommer til at koste dyrt for kommunens vedkommende. Jeg vil gerne vide, hvordan har I tænkt jer at samle penge til alle de her mennesker, som har fået ødelagt deres liv. Vi snakker altså folk, som har været fastholdt i de her situationer, ikke bare 1, 2, 3, 4 eller 5 år. Nej, der er faktisk folk, som har siddet fastlåst i systemet i over 10 år. 10 år, hvor man er blevet smadret igennem systemet, og man bliver fuldstændig umyndiggjort. Det er sgu for sindssygt. Har du noget, som du tænker, at jeg skal have med mere? Er der nogen, der har nogle spørgsmål i mellemtiden, så prøver jeg lige at se, om der er mere, jeg skal have med på den her. Var du inde omkring det med klinisk funktion? Ja. Ja, godt. Den har jeg været inde over. Ja. Bare lige for de af jer, som er kommet med på, så kan jeg fortælle jer, at kommunen ikke overholder Jordens rettigheder til at være privatperson. De indhenter fortrolige oplysninger gennem blandt andet kompetencepsykologer, speciallæger og egen læge. De tilsidesætter fuldstændig både lægernes skrivelser. Jeg har en skrivelse faktisk, den vil jeg faktisk gerne lige læse op her. Jeg har en skrivelse direkte, hvor det er, at vi har med en, nu skal vi lige se her, det er sygehusvæsenet, det er smerteklinikken, som skriver, det er et notat, det er faktisk en overlæge. Og der står her, at en 4-årig kvinde, det er det jo så ikke, men en kvinde med igennem 4 år med fibromyalgi med svær kognitiv påvirkning, har PT-forløb på psykolog,
med henblik på accepten af livet med kroniske smerter. Jobcenter vil ikke lytte til PT med henblik at få ro til psykologsamtalerne. Jeg har sløret navnene. Psykolog, bip og undertegnet har efterfølgende forsøgt skriftligt at informere jobcenteret om situationen, men de har desværre ikke lyttet. Der har vi det altså sort på hvidt, at jobcenteret ikke lytter. De tilsidesætter og sætter sig selv over speciallæger, overlæger, psykologer og alt muligt andet. To hej, hvor det går. Jeg slutter for i aften, og jeg håber, at den her sag her, den vil komme frem, og at der bliver gjort noget, fordi at det fortjener jorden. Ikke bare jorden, men alle de mennesker, som sidder fastlåst i de her situationer. Så jeg ønsker at få sat fokus på det her område her, fordi at jeg mener, at jobcenteret er simpelthen ikke kompetente til at varetage syge mennesker. Det skal være sundhedsfagligt personale, som skal varetage syge mennesker. Det skal ikke være en sagsbehandler, der skal sidde bag sit skrivebord og tro, at man ved bedre end speciallæger og overlæger. Kan I have en rigtig god aften alle sammen. Hej.